masser af sammen med om den her video. Jeg får lov at vi tager med. Ja! Yeah. Han ved engang, hvad det er, vi skal filme. Nej. Så Vita, nu spørger jeg dig, kan du godt lide Pringles? Jeg elsker Pringles. Jamen ved du hvad, så synes jeg, at du skal åbne den her kasse her. Du får lige sådan en saks her, så får du lov til at åbne kassen. Det er faktisk rigtig smart. Måske kan du lidt regne ud, hvad det er. Men... ja, det er flot. Det er lortet. Prøv at kigge, hvad der er her. Der er Pringles med forskellige smage. Nå, den første vi har, det er sådan en her med donut kebab her. Med sådan noget kebab noget. Åh, du. Og så har vi den helt originale med salt. Den med sour cream and onion. Så har vi den kedeligste salt og peber. Så har vi en med smoky bacon, som jeg tænkte, mmm, lækker. Og så har vi med ost. Cheesy cheese. Var det det her, du havde regnet med, at vi skulle filme? Nej. Regnede med, det var sådan et eller andet med det her bat. Jeg var lige at lege bat. Nå, Victor, hvad fanden skal vi starte med? Skal vi starte med de originale? Nogle af dem med de andre varianter? Jeg vil lige sige, du er blevet snydt. Er jeg blevet snydt? Ja, rimelig meget. Vi nu stiller de her to ved siden af hinanden. Ja, det var fordi, at dem der er i kippen her, det her det er 200 gram. Dem her, dem købte jeg bare i Føtex, og det er jo 165 gram. Nå, okay. Jamen, det er derfor. Hvad skal vi starte med? Sovpil? Ja, den en af de... Prøv så, fjerner lige. En af de originale her. Ej, hvor bliver jeg tyk af sådan her video. Mm. Det er bare en duft, man aldrig bliver træt. Den her, det er nok den en af dem, som vi alle sammen kender. Mm. Mm. Den smager, som jeg husker. Mm. Nå, hvad skal vi give den her? Vi giver den fra 1 til 5. Mm-hmm. Jeg giver 100% den her 5. Det er også bare en af klassikerne, som også bare er... Jeg giver den 4. Også bare så god. Jeg spiser for meget af den, jeg synes, det smager så godt med. Brændskabe. Så er det den helt originale, som vi skal filme. Nej, ikke filme. Spise. Det er også bare en klassiker, den her. Ja, det er den, jeg har efter spise. Ja. Mm. Den her er originale. Den tog 4,5 af mig. Ja, kom her, mand. Nå, Victor, nu er du gæsten, så hvad skal vi starte med? Altså, nu er jeg kebabmanden, så vi skal kebab. Skal vi prøve det med kebab? Jeg er virkelig... Hvor er en slange ud af? Det dufter vildt. Nå, lad os smage den her med kebab. Skål, skål. Den er forhånd. Der bruger jeg skal... Jeg siger altså tyen. Den smager kebab kød, altså kød. Den smager af kebab kød. Ej! Hvor smager den? Efter vi har filmet dem her. Er de væk? Efter en time, alle er væk. På nær den her med salt og peber. Vi er bare stående. Jeg synes, at vi skal få den her med salt og peber overstået. Mm. Det er virkelig en, som jeg tænker, det er nok den værste af dem alle. Ja. Jamen, vi skal bare smide ud, skal vi ikke bare det? Åh, det er så meget godt. Jeg har det. Sådan. Nej, faktisk ikke. Det kunne faktisk ende med, at de faktisk smager. Nej, det smager allerede. Toer. Smager ikke en skid. Altså, jeg havde regnet med, at de var værre. Så dårlige er de ikke. Nej. De smager ikke så godt. De går også en toer. Dem kan jeg ikke anbefale. Hvad skal vi så prøve? Okay. Nu siger jeg bare et eller to. Jeg synes, vi skal tage den her med cheesy cheese med ost. Den tror jeg ikke bliver særlig god. Ej, jeg er ikke så stor fan af ost. Jo, jeg tror faktisk... Ikke skiveost. Jeg tror faktisk, den bliver rimelig god. Jeg har smagt den før. Det er snart smagt. Ej, sådan lidt, den dufter så godt. Men... Hvad var det? Det lugter lus. 3, 2, 1. Ej. Ej, den smager ostepops. Mmm, hvor smager virkelig... Ja, så vil jeg, hellere spise salt. Ja, det vil jeg fandme også. Den får en... Man må ikke bruge skalaen, men den får minus 100. Jeg får en nuller. Ja. Den sidste, det er den her med smoky bacon, som jeg tager. Den ser fandme god ud. Jeg tænker, inden vi begynder, ikke? Og gå lige ned og like og subscribe. Ja. Og skriv kommentarer. Ja. Nå, ja, vi har jo givet stjerner. Det tror jeg, det havde jeg helt glemt, vi havde gjort. Ja. Smoky bacon. Den har bare smag af bacon. Ja, det tror jeg. Altså, vi har jeg kendt af det. Og husk,
I gerne vil have flere videoer med Victor, hvis I vil have en par 2, hvor vi smager flere Pringles. Fordi der er nogle flere, som man sagtens kan købe. Så hvis I vil smage det, så husk at smide et like. Dufter den ikke? Fuck, det dufter meget bacon. Gale dufter. Det dufter så rå bacon. Ja, det gør det faktisk. Nå, skal vi smage? 3, 2, 1. Åh. Okay. Nu er jeg her og smagt den her pose, hvor du kan købe sådan en bacon strimle med chips. Det er det, der smager med. Jeg synes, jeg havde lidt regnet med, at de smager lidt bedre. Jeg synes, bacon overdrøjer lidt for meget. Men den får... Jeg skal give den 4. Ja, den får 3,5 af mig. 4 af mig. Nå, så kom vi i mål med den her video. Hvorfor er ikke din avis? Det må nok være ham her, Donner Kebab. Den her tror jeg, vi kommer til at... Den kommer vi til at... Vi skal lige have en til. Ja, selvfølgelig. Åh, den var så... den var god, mand. Den værste... Det var helt klart cheesy cheese. Ja. For helvede den. Den smagte udelukkende af ostepops. Ja. Det var ikke så lykkeligt. Nej. Og det er det for den her video. Tusind tak, fordi I gør os med. Husk at smide et like, hvis I vil se mere af sådan noget her. Eller om vi prøver noget andet end chips. Ja. Ja. Vi ses i min næste video. Hej hej. Hej hej.